I dag der har jeg besluttet mig for, at vi skal lave noget anderledes, fordi at det skal jo være realistisk af, hvad jeg selv vil gøre. Og jeg kan godt lide at mixe tingene lidt op, putte noget yoga ind eller en boksetræning. Og det er derfor, jeg har valgt, at vi skal lave lidt boksetræning, eller hvad man kan kalde det i dag. Jeg har aldrig selv gået til boxing. Jeg gør det helt sikkert ikke rigtigt, men jeg synes, det er sjovt. Og jeg synes, noget der er hårdt ved at skulle lave de her hjemmetræninger, er, at man hurtigt bliver træt af det. Så ved at putte nogle forskellige øvelser og nogle forskellige workouts ind, så kan man ligesom få motivationen lidt op. Ja, så vi skal lave en boksevideo i dag. Og det kommer til at foregå sådan, at vi har et boksesæt, coresæt, boksesæt, coresæt, færdig. Ja, jeg kan jo lige hurtigt fortælle jer omkring, hvad jeg selv lige ved her. Jeg kører fra en app, der hedder Nike Training, så det er ikke mig selv, der har fundet for det her. Og det er også den, vi kommer til at køre efter i dag. Det er en app, jeg generelt bruger rigtig meget af det her hjemme workout coronafis. Så jeg kommer til, den kommer til at køre, og så siger jeg, hvad vi skal gøre. Men jeg giver bare lidt en idé af det først. Så man starter med, der hedder boksestand. Boksestand, der står du bare sådan og hopper lidt frem og tilbage. Og så du har hoppet 3 eller 4 gange, så skifter du bare side. Boksestand hedder det. Så har vi et jab, cross, så tror jeg, det hedder undercut og hook. Noget af stil der. Og så kommer nogle forskellige combos, hvor man så siger jab, cross, jab, og så skal du så jab, cross, jab. Og så igen kan se, så er jeg ikke særlig god til det, men jeg synes, det er sjovt, og det er det vigtigste. Og så bagefter, så kommer der det der noget core. Ja, lad os komme i gang. Okay, så er vi klar til den første, og det er box and bounce. Det gør vi i 20 sekunder, resten af øvelserne kommer til at være 30 sekunder. Start om 5, 4, 3, 2 og 1. Okay, så har vi 10 sekunders pause. Det næste, det er, så den hedder jab, cross, jab. Så mega fedt, ikke? Okay, start om 3, 2, 1, go. Jab, cross, jab. Lige putte noget kraft ind i det. Det er et workout. Venstre ben forrest. Okay. Træk ved vejret, så gør vi det samme over i højre side. Start om 3. 2, 1, go. Så højre ben forrest. Samme jab, jab. Nej, jab, cross, jab. Okay, 30 sekunder pause igen. Så har vi alternating hooks. Står du og slår. Og I sådan, bare slår til, altså, I bestemmer selv, hvor hård den her workout den bliver. Så giv den gas. Så godt ned i benene, når I slår, så drejer I lige knæet. 3, 2, 1, nu. Okay.
Ja. Okay, tid. Så kører vi boxe bare 20 sekunder, før vi går i gang med vores maveprogram. 3, 2, 1. Okay, så skal vi ned på gulvet. Hernede kommer vi til at lave forskellige nogen. Den første hedder Torture Twist. Så skal vi lige se, om jeg gør det rigtigt. Okay, så ligger ned. Benene er strækt. Benene er strækt. Kommer op. Drejer. Ned igen. Drejer. Okay. Det er den første. Det gør vi i 35 sekunder. Klar, starter nu. Sidste her. Tid. Okay, så er vi i gang med nogle planks. Side planks. Det er ikke rigtigt, at man kan se mig hernede. Jeg kan lige prøve at blive på kameraet. Der. Meget bedre. Okay. Så. Kan lave en side plank. Eller det, som der egentlig står, eller det, som det program siger. Gør, at man laver side plank med rep. Okay. Og det gør vi 30 sekunder. Klar. 3, 2, 1. Og go. Så gør vi det over på den anden side. Så 3, 2, 1, go. Okay, så går vi tilbage til torque twist, som vi lavede før, hvor man sidder med de strækte ben og op og bakke side til side. 35 sekunder. Starter nu. Tilbage til planks, side planks, og den her side, vi kører først.
30 sekunder. Efter det her, så har vi, planks på den her side, så vi planks på den anden side. Full setup. Og så har vi, hvad hedder det, hip thrust. Vi viser det, jeg ikke ved, hvad det er. Og så går vi tilbage til boxing igen. Starter om 3, 2, 1, go. Og skift. Klar om 3, 2, 1 og op. Sekunder. Og tid. Okay, så har vi full setup i 40 sekunder. Full setup. Hold din ben bøjet. Ned. Du kan have hænderne bag hovedet. På brystet. Oppe. Jeg tror, den bag hovedet. Og så op. Det gør vi 40 sekunder. Starter om 3, 2, 5 sekunder. Sidste. Okay. Jeg kan se her, der kan lide med hips lift. Jeg tror så, at det kommer hip thrust. Men lægge gulv. Op. Ned. Prøv virkelig at når du skubber op, så mærk spændingen i jeres baller og baglår. Ja. Okay. Start om 3, 2, 1, go. Igen har jeres arme oppe eller nede for at hjælpe. Også hjælpe med balancen. Sekunder. Fire, tre, to, en. Okay. Så er vi halvvejs. Går vi tilbage til lidt lille smule boxing igen, før vi finder lidt off med noget mere core. Jeg tror lige, at jeg kan tage noget vand, hvis I vil. Jeg starter lige på cirka 20 sekunder. Så tager jeg lige min Lakers trøje af. Og ja, jeg er Lakers og LeBron fan. Okay. Vi starter med noget boxer bounce, der man står og hopper. Så har vi en left combo. Skal vi se, hvad der står her. Hook. Okay, så jab med samme hånd. Cross. Vent lige. Jack, du, og så hook ind fra siden af. Altså igen, jeg er altså overhovedet ikke ekspert i det her boxing, men jeg synes, det er sjovt at stå og lade, som man slår på noget. Så det håber jeg også, at jeg synes, det er. Okay, vi starter om 4, 3, 2, 1, flex front.
Okay. Left combo coming up. Left combo sammen med venstre forrest. Og det var jab cross hook. 3, 2, 30 sekunder. 3, 2, 1, go. Så har vi horse stance pull push igen. Ikke helt sikker på, at pointen er med det, men vi følger programmet. Så man står godt ned i benene, og så sådan helt sådan, så du har en bold, du så skubber den vej. Skubber den her vej. Jeg tror, at pointen er, at du roterer din arme og din core. Men igen, det er galt. Starter 4, 3, 2, 1, go. Og 30 sekunder det her. Jeg kunne godt mærke den. Så går vi til det sidste, som er noget core. Vi ser, vi har flutter kicks, double leg toe touches, reverse crunch, flutter kicks igen, double leg toe touches, reverse crunch. Okay, så det ligner fire forskellige, tre forskellige også. Okay, så flutter kicks, der ligger man og flutter sine ben sådan her. Jeg tror faktisk, man skal pointe med tæerne. Double leg toe touches. Hvis man er snedig, så skal man have sine ben strækt. Det er ikke. Op og rør. Og reverse crunch. Lige sådan her. Og nu lavede jeg lige to af hver, og det var hårdt, så det skal være rigtig godt. Det er det sidste, vi laver, og så er vi færdige med den her workout. Så lad os komme i gang. Tag lige min Lakers trøje som underlag. Okay. Jeg putter altid mine hænder under her. Det gør det bare rarere for mine hofter. Okay, starter om 3, 2, 1, nu flotter kiks. Så har vi double leg toe touches. Okay. Starter 3, 2, 1, go.
10 sekunder. Så har vi reverse crunch, der hvor du bare har fokus på at løfte dig selv. Okay, sorry. Det gik noget galt. Det var reverse crunch. Så der hvor du bare bevæger din bagdel op og ned. Jeg lægger mig lige her. Okay, starter om 3, 2, 1, nu. Halvvejs. Okay, så gør vi det en gang til, så floor kicks, toe touches, og til sidst, reverse, så er vi færdige. Okay, så er der 3, 2 og 1. Flotter. Toe touches, 30 sekunder, starter om 5, 4, 3, 2, 1, og go. Reverse crunch. Og så er vi færdige. Okay, vi starter om 3, 5, 4, 3, 2, 1. Og go. Så har jeg den sidste 30 sekunder. Selv lige personligt strække min mave lidt ud efter det, og så håber jeg, at I ligesom mig har fået lidt tid i panden ja, og har nyt at prøve at lave noget anderledes end det, man nogle gange altid laver. Ja, og så håber jeg selvfølgelig, at I alle sammen vil se med her om et par uger, hvor at vi skal til Istanbul og spille de sidste to kampe i vores kval for EM, så tak fordi I så med. Hej hej.